fed hockeyfredag i Spar Nord Arena i Herlev, hvor førhold fra Herning Blue Fox var på besøg. Men det var hjemmeholdet Herlev Ikes, der brak sig i front. Åstrøm med sin første scoring på dansk is i powerplay. Ganske kort tid efter en lille fejl i Herning defensiven betyder, at Marinaccio slipper afsted og udplacerer Lukas Horak, som altid stod en fremragende kamp i Herlevmålet. Han fik masser af CT kampen igennem. Nu er vi sprunget til anden periode. En løs puk inden foran betyder, at Hummeløya kan bringe gæsterne på 2-1. Lidt senere i perioden, ja, så var det faktisk Herning, der var i powerplay. Og sekvensen, vi skal se her, hvor Tansy får den op, venter, inden han smider den over til Mathias Bau. Ja, den prøvede de adskillige gange. Den her gang, der gav det pote 3-1 til gæsterne. Så er vi til tredje periode, hvor Marinaccio var på spil igen. Hele vejen rundt om en Herningbak, eller Herlebak, og så ind foran finder han altså Joachim Linnet. Så skulle man egentlig tro, at den var på cruise control, for Herning var her og der, og alle vegne havde spillet en fremragende kamp. Men en lille fejl i egen zone betyder, at Maxim Popovic pludselig kan bringe en lille bitte smule spænding i opgøret 2-4. Herlev i undertal. Thor Barton, som vikarierede for Matt Carruth, sender en svær puk ud i hjørnet. To Herning-bakker, der fjummer lidt rundt, eller var det Mathias Front, en af dem. Ind foran til Bostrup, der scorer for anden hjemmekamp i træk. 3-4. Og til slut, ja, der havde vi altså chancen i overtal, men i sidste ende, så var det altså gæsterne fra Herning Blue Fox, der løb med sejren 4-3 på den her fredag i Herlev.